Altså, og i dag skal vi snakke om dansk YouTube. Jeg synes godt nok, dansk YouTube det vil ændre sig til børnevenligt. Fuldstændig børnevenligt. Jeg har set rigtig mange videoer med folk, de har kritiseret, eller sådan snakket lidt dårligt om dansk YouTube, fordi at det vil blive lavet om til børneindhold hele tiden. For omkring de der 5, 4, 7 år siden, der var nogle få børnekanaler. Og så rigtig mange af dem, der laver alt muligt, det er sådan lidt mere højere alder, sådan kanaler. Ja, det er jo, der er mange, der siger, de sådan savner det. Det gør jeg sådan set også. Det er ikke 100% sådan 7 år siden, jeg var på YouTube. Det var næsten 7 år siden, sådan set, jeg var på YouTube. Men ja, der er omkring det oprettet af sådan 6 år og nogle måneder, tror jeg, 10 måneder der. Jeg ved ikke, jeg er ikke 100% sikker, men det kan I selv tjekke derinde på min kanal, og hvor der, jeg har lavet den her kanal. Men dansk YouTube, det skal til at ændre sig. Jeg vil ikke gøre min kanal til sådan en børnekanal. Det er det sådan lidt forskellige aldre med videoer. Det er sådan, den her kanal, kun en dansk YouTube-kanal, der kommer alt på gaming, alt muligt andet. Når der er for fat i f.eks. en god kamera eller et eller andet, så er nødt til at bruge min telefon til at filme på, ligesom blogs eller et eller andet, eller challenges eller noget, ikke? Et eller andet, som ikke er fuldstændig kun trendy, det jeg gør, som spise en slags farve en hel dag. Det skal snart til at stoppe. Eller 50 kroners versus 500 kroners, et eller andet. Eller wish videoer. Jeg tror kun den eneste, som der har lavet wish video, som er faktisk er fint nok og kreativ i det, det er Nicki Topgaard. Altså, han kan bare slå noget kreativt ud af det, og det er wish videoer det. Men andre, de synes jeg ikke så gode igen. De skal til at begynde at stoppe lidt med det. Men det er heller ikke for Nicki Topgaard, han laver bare wish-video hver uge, vel? Men det er sjældent engang, hvis han bare lige skal en video ud. Men for eksempel en kanal, som virkelig gerne have dansk YouTube til at... Ja, der er nogle flere, men den her kanal, han virkelig gerne have den gamle danske YouTube tilbage. Det er en, der hedder Benjamin Jensen. Og der er faktisk en video. En sang, han har lavet, der faktisk er rimelig god til... Det her med dansk YouTube. Skal vi vise jer det her? Her. Der er den her video. Sangen til dansk YouTube. Jeg synes, I skal gå ind og se den. Så kan I høre, hvad han har at sige om det. Der er også nogen, som Marcus H.D., der har sagt nogle ting og sager i nogle forskellige videoer. Men den her, den synes jeg, I skal gå ind og se. Så I får lidt mere at vide om det, sådan. Kun min, fordi jeg har ikke 100% erfaring over om alt det her. Jeg prøver bare at have lidt højere sådan min alder opad-agtigt. Men jeg prøver. Men jeg har også advaret sådan på min beskrivelse på min kanal. Med at der godt var bandeord og sådan nogle ting. Det jeg ved ikke. Man må jo ikke have det. Men det er nærmest mere børnevenligt, så man mute det hele tiden. Så derfor har jeg det ikke. Ja, dansk YouTube. Det skal ændre sig. Det er i hvert fald det, jeg har at sige, og jeg har nogle flere ting til, men i hvert fald det, jeg lige vil sige den her video. Fordi jeg synes også, det skal ændres. YouTuber, prøv at lave lidt mere voksen indhold, eller sådan 15, 16, 18 plus stykker indhold, i stedet for 7, 8, 10 plus videoer. Altså... Ja, yes, det er i hvert fald det, jeg lige har at sige, så ja, husk like, subscribe, tryk på klokken, lige siden af scrollen, så får du en funktion, lægge en ny video, nå, hvis jeg lige kan snakke, hvis jeg lægger en ny video på kanalen, så ses alle sammen, og hej. Fuck! Oh, fuck, oh! Scheiße! Oh shit! Fuck! Oh fuck!